Mit navn er Claus Bro Bjørnlund, og jeg underviser på KEA. Coaching og konflikthåndtering henvender sig til dig, der dels er interesseret i at forstå baggrunden og dynamikken i en konflikt på arbejdspladsen, men også i at få konkrete værktøjer og greb til at kunne håndtere den. Ved at deltage vil du blive bedre til selv at undgå konflikter, og du bliver bedre til at løse konflikter for andre. Som du kan se af navnet på fadet, vil du også lære samtaleredskaber og metodikker fra coachingens verden. Ideen er her, at vi vil skabe læring for de involverede parter, så ingen går fra konflikten som tabere, så vidt overhovedet muligt. Vi forsøger også i videst mulig omfang at forebygge fremtidige konflikter. Vi går med andre ord som hovedregel efter win-win-situationer og styrke organisationens såkaldte sociale kapital. Vi forsøger at vende konflikten til en produktiv kraft. Vi arbejder også med den professionelle samtale og mediation som samtalepraksis. Vi besøger konflikttrappen og bliver dygtige til at tale konfliktnedtrappende sprog, blandt meget andet. Det kan være, at det er 20 år siden, at du sidst sad på skolebænken, men det kan også være 2 år eller 2 måneder siden. Du kan have en teknisk, kontormæssig eller akademisk baggrund, eller du er måske i øjeblikket i en periode med ledighed. Vi mødes og er sammen om at blive bedre til at takle konflikter i en arbejdsmæssig kontekst, og alle er velkomne. Vi tager udgangspunkt i lige netop dine uddannelsesmæssige og jobmæssige forudsætninger. Der er plads til både dig, der lærer bedst ved at lytte og holde sig lidt i baggrunden, og dig, der lærer bedst ved at tale og være aktivt deltagende. Du vil møde en undervisningsform, som er meget levende og engageret, og vil blive præsenteret for en masse cases og praktiske øvelser. Vi lærer ved at prøve tingene af i praksis og bliver kloge, når det, vi træner, ikke fungerer som forventet. Vi mødes over 8 undervisningsgange. Du skal regne med cirka 2-3 timers forberedelse til hver gang. Forløbet afsluttes med en eksamen, der baserer sig på en såkaldt erhvervscase, der fylder 2 sider, og som tager udgangspunkt i en konkret konflikt, der eventuelt er anonymiseret. Nogle deltagere er udelukkende interesseret i at blive dygtigere til konflikthåndtering. Andre tager uddannelsen som en del af en større plan, om at læse en fuld akademi- eller diplomuddannelse. Igen, alle er velkomne.